Så se om der går ild i den. Hvorfor skal ilden slukke? Det vi skal snart op. Hvorfor må ilden ikke åbne, når vi går op? Der må ikke være ild, når vi går. Hvad? Der må ikke være ild, når vi går. Det er farligt. Hvorfor? Så kommer nogle andre børn, og så leger de med ilden, og så går der ild i dem. Det er ikke så rart, vel? Så når forældrene kommer og henter dem, så siger hvor er børnene henne? Dem gik der ild i. Det duer ikke, vel? Ja. Hvornår skal vi op? Det var lige en lille smule tid, men ikke så lang tid som... For jeg fryser. Så sæt dig her ved bålet. Det er helt tosset at stå og fryse, hvis der er et bål. Nej, for jeg får røg i øjnene. Så er det fordi, du sidder på den forkerte side af bålet. Rasmus Klumps bedstefar bor i et hus fyldt med støj, fyldt med råd.